På trods af den seneste tids kritik af fænomenet mikrolån, er antallet af fattige, der modtager mikrolån, eksplosivt stigende. Siden 1997 er antallet af meget fattige, der altså modtager mikrolån, intet mindre end 16-doblet. Det viser en opgørelse fra Microcredit Summit Campaign, der indsamler oplysninger fra 3.500 mikrofinansinstitutioner fra hele verden. Så selvom der har været enkelte brodne kar i branchen, er der masser af solstrålehistorier om folk, der er kommet ud af den yderste fattigdom. Vi har mødt en af dem. Det ser ikke ud af meget målt med danske alen, men det er rammen om et lykkeligt liv. I have my plot, my home. Yeah, everything. Yeah, and I'm happy. Anastasia Nguna har en snes grise, 2 geder og 2 schæferhunde til avl. Hele den rodede herlighed takket være 3 mikrolån, penge, som hun ellers aldrig ville have fået i de almindelige banker. If you look at the number of people who are excluded from the main financial system, in Africa alone, you're talking about 380 million people. I'm not sure about Asia and Latin America, but we could be talking of over a billion people. Anastasia Nguna har fået pengene gennem danske MyC4, en internetbaseret formidler af lån fra investorer til afrikanske iværksættere. That money makes a difference between sending their kids to school or not. That money makes a difference between accessing good healthcare or not, or even putting a meal on the table. Anastasia Nguna og hendes mand og 3 børn mistede alt under stammeurolighederne efter valget i 2007. Nu er hun takket være MyC4 og 3 beskedne lån på vej til et ordentligt liv. Hun har betalt alle lån tilbage til tiden. They have lifted me at a big level. Der står masser af afrikanere og tripper for at få et lille lån for at komme ud af fattigdommen, men der er et problem. Vi skal have nogle flere investorer, der er villige til at løbe en risiko på at investere i de her afrikanske forretninger. Vi kan faktisk doble og tredoble fra 20 millioner til 60-70 millioner kroner i 2011, hvis vi ved, at vi har investorer, der vil bakke op om det. I have a vision. I will finish and I'm going to make it. Microcredit Summit Campaign er på vej med en certificeringsordning, der hedder Seal of Excellence, der skal gøre det lettere for både låntager og investor at finde frem til de mikrofinansinstitutioner, der har de højeste etiske standarder.